Efter folketingsvalget gik det stærkt. Vi er igen det største parti, men det var desværre ikke nok. Jeg er både taknemmelig og ydmyg over at blive betroet opgaven med at skulle føre vores parti videre sammen med jer. Jeg vil gerne se resultater, og derfor er jeg også stolt af det, vi nåede i vores regeringstid. I en tid, hvor Danmark var præget af stor økonomisk krise og arbejdsløshed, oplevede jeg, hvor vigtige vores fællesskaber er. Som beskæftigelsesminister blev jeg igen bekræftet i, hvor meget de betyder for den enkelte, for vores arbejdspladser og for vores samfund. Og som justitsminister oplevede jeg, hvordan Danmark rykkede sammen, da terrorens modbydelige ansigt viste sig. Vores sammenhold var stærkere end had og fanatisme. Og så er jeg en person, der tror på det progressive socialdemokrati. Vi er et parti, der insisterer på, at vi vil møde morgendagens udfordringer med moderne løsninger. Løsninger, som er solidt forankret i vores historiske værdier og skaber rammer, der sikrer, at ingen efterlades uden indflydelse på deres eget liv. For vores politik handler ikke om at score de nemme pointe. Kampmann sagde, at det var dejligt at være socialdemokrat. Ikke, at det var let. Og sådan skal det også være. Vi er et parti, der har ambitioner på samfundsvejene. Og vi er et parti, der har ambitioner for hvert et menneske i vores samfund. Vi tror på, at den enkeltes frihed ikke bliver tynget af fællesskabet. Tværtimod. Fællesskabet er rammen til at skabe stærke, selvstændige individer. Jeg er drevet af ønsket om at udvikle vores velfærd, sikre retfærdighed og skabe lige muligheder for alle. For mig er det nemlig præcis det, der har gjort vores parti til det, det er i dag. Det er vores historie og skal blive vores fremtid.